Hej, velkommen til Biologiforsøget. Som vi vil vise i dag, er biologi ikke altid trist, kedelig og deprimerende. Nej, vi skal lave forsøget. Hvad er det nu, der hedder, Gustav? Respiration via gærceller. Præcis. Respiration via gærceller. Håber, I kommer til at finde lærerigt og fornøjeligt. Jeg vil nu forklare vores materialeliste. Som I kan se, så har vi 6 kroniske kolber her. Så har vi 3 sugerør på den ene side og 3 sugerør på den anden side, som vi så har sat sammen i en tæt forbindelse, som kan overføre den mulige kuldioxid fra det ene glas over til det andet. Så har vi 6 propper, for vores potentiale kuldioxid ikke forsvinder. Her har vi opstillet vores forsøg. Vores forsøgsopstilling. På den her lange side finder vi BTB, brun til molblå. Det er vores indikator. Hvis der bliver tilsat CO2, skifter en farve fra blå til grøn. Slangerne her, som anes meget svagt, de skal overføre den CO2, som hvis vores hypotese bliver bekræftet, gæren skulle afgive. Det bringer os videre til, hvad der ligger i disse. I disse koniske kolber ligger der enten gær, sukkervand eller begge dele. Gær, sukkervand, begge dele. Ved at have gær og sukkervand sammen, skulle vi gerne have den største mængde af afgivelse af CO2. Ved at have sukkervand alene, beviser vi, at det ikke er sukkervandet, der afgiver CO2. Og ved at have gæren, beviser vi, at gæren ikke kan afgive CO2, uden også at have sukker. Forsøg virkede som bekendt ikke, og vi har derfor lavet en fejlstøvsuger og fundet frem til de faktorer, eller fejlkilder, som vi tror har været grunden til, at vores forsøg ikke virkede. Og vores første teori er, at der ikke har været nok, enten sukker eller gær, eller begge ting, glukose, i vores blanding med vand, sukker og gær. Og vores anden teori er, at vores vand ikke har, cellerne de arbejder bedre i stuetemperatur, men vi har måske haft vand, der var lidt for koldt, eller kropstemperatur, så hvis vi havde varmet vandet lidt op, så kunne det være, at vi ville få en større udledning af kuldioxid. Og derudover så har vi jo også sat vores tvivl ved vores sugerør her, så man kan se, at det er måske ikke så sikkert, at det er en tæt forbindelse, fordi der kan være mange fejl ved et sugerør i forhold til, hvis vi har taget en slange. Og så er der vores fjerde teori, er, at vores koncentration af BTB, brun til molblå, den var for høj, så fordi at hvis vi har for meget kuldioxidindikator, så bliver vi også nødt til at have meget kuldioxid til, for at det skal skifte farve. Og det har det så ikke gjort, så det kan være, at vores koncentration har været for høj. Og så er der vores sidste fejlkilde, som vi tror, at vores slange her, vores sugerør, det har været for langt nede i den her komiske kolbe, og så derved, fordi at kuldioxiden stiger til værs, så har den været for langt nede, så hvis vi har sat den længere op i toppen af vandet, så er den måske udledet mere CO2 og kommet mere CO2 igennem.